Fredericia, ved lille Bæl, en by vi kender godt. Med gader fyldt af minder, hvor livet det er flot. Her mødes folk på torvet, her sommerbyen sang. En stemme her betyder, det bliver godt. Hvem er du? Jeg hedder Tommy Racklis Nielsen. Jeg er borgmesterkandidat for det konservative Folkeparti, og så er jeg til daglig gruppeformand for den konservative byrådsgruppe. Jeg er også formand for Klima-, Energi- og Miljøudvalget og har siddet i byrådet her i Fredericia i snart 4 år. Privat bor jeg ude på Ternevej i en murmestervilla sammen med min kæreste, hendes datter og min hund. Og så arbejder jeg som salgschef for et firma op i Sverige. Så til dagligt ligger jeg og kører rundt ned i Tyskland, Østrig og Schweiz og besøger nogle gange vores firma op i Sverige og vores fabrik i Polen. Så jeg kommer lidt omkring. Hvad er den ene ting, som er vigtig for dig at udrette på dine 4 år? Og det må helt klart være at få styr på økonomien i Fredericia Kommune. Jeg synes, det er så vigtigt, at vi har et godt økonomisk fundament. Fordi hvis vi har det, så har vi også råd til at skabe nogle gode skoler og nogle gode institutioner. Vi har råd til at tage hånd om dem, der har brug for hjælp. Og så har vi råd til også at sikre vores miljø og klima, så vi også har rent drikkevand i hanerne om 10, 20 og 30 år. Så økonomien skal være på plads, ellers har vi råd til alt det, vi gerne vil. Hvad vil du spare på for at indfri dine mål? Der kommer til at blive sparet på rigtig mange områder. Noget af det, vi bliver nødt til at spare på for at få styr på fundamentet for basis på plads i økonomien, det er at få sparet på alle de prestigeprojekter, som vi arbejder med. Vi er simpelthen nødt til at være ærlige omkring, at vi har ikke råd til det hele i Fredericia. Vi skal have styr på basisøkonomien, og derfor så skal der spares på alt det, der er nice to have, så vi fokuserer et stykke tid på det, der er need to have. Det er så vigtigt, at økonomien er på plads. Hvem fra et andet parti vil du stemme på, hvis du skulle? Jeg startede som formand for Konservativ Ungdom helt tilbage i 1987. Jeg har faktisk en enkelt gang gået ned og har tænkt, jeg skal prøve at stemme noget andet end konservativ. Og da jeg stod inde i valgrummet, så kunne jeg ikke finde et andet parti, som jeg kunne identificere mig nok med. Så jeg kan faktisk ikke stemme på noget andet. Jeg tror faktisk, at hvis jeg ikke skal stemme på en person eller mig selv, så bliver det på listen, eller så vil jeg ikke vide, hvad jeg skulle stemme. Jeg har så mange konservative værdier i mig og har haft det altid, så det kan jeg desværre ikke svare på, anden at så må jeg lade være med at stemme. Kom Fredericia, vi skal stemme. Kom Fredericia.